Vi overvejede en mediering i forbindelse med den her sag, fordi sagsgenstanden var ikke kæmpestor og var relateret til et ret komplekst projekt, som er gået helt galt. Når man går ind til en mediation, så skal man have i hvert fald viljen til at lade sig påvirke. Og også måske på forhånd acceptere, at man kommer ud med et resultat i den anden ende, som er måske dårligere end det, man troede, man ville få efter en langvarig proces. Du kan godt have en langvarig proces, og så føler du, at du vinder. Men du har jo også risikoen for, at du taber. Og det skal man i tale sætte over for sin klient og sige, den risiko forsvinder. Altså, at vi finder en løsning her. Det kan godt være, at du vil synes, at det ikke det er optimale, og du får ikke den der sejrsfølelse, men du kommer videre. Det vigtigste, tror jeg, det er, at man i sit mindset er villig til at lade sig påvirke, og at man skal gå ind i det med en åben tilgang. Uanset om man går ind i det med en åben tilgang, vil jeg sige, at det er en god idé. Fordi det er relativt overkommeligt økonomisk. Det koster jo en tiende del af, hvad det vil koste, hvis du fører sagen igennem en egentlig altså hovedforhandling. Og selv hvis man siger, at det er noget fis og sådan noget føle-føle-pjat og sådan ting, og man synes, at han skal bare have nogle tæsk mod parten. Så når man først er kommet ind i processen, så bliver man påvirket som part, når man sidder derinde. Selvom man kommer ind og er enormt negativ og enormt stridslysten, så går gassen lidt af ballonen undervejs. Det kan godt være, at du synes, at nu skal du have en kamp og sådan noget, men du skal også tænke på, at du kan også tabe, og du skal tænke på, at du skal bruge mange kræfter på det, du skal bruge meget økonomi på det. Det her, det er relativt billigt, det er hurtigt overstået. Hvis ikke det lykkes, så kører vi bare videre. Jeg tror, mine klienter var positivt overrasket over det resultat, der kom ud af det, og hvor hurtigt man nåede frem til en løsning. Så jeg tror absolut, det for dem har været lidt en øjenåbner.